Klar. Did you do that on purpose? Pause. Hvad så? Så starter igen. Hey, du skal nok bare give den gas fuld power, og så styr den op. Ja, øjeblik. Ja. Hey, pas på, nu står der fart på. Så prøv at styre den langsomt lidt nedad, hvis du kan det nu. Ja, og så... Prøv med den røde knap, så hvis den lander der. Oh. Baby, be careful with that thing. I don't touch Hey. it. Nej. Prøv at se, kan du få den ned forsigtigt der? Ja. Prøv at se, om du kan styre den lidt ned. Ja. Ikke styre det ned. Ja. Pas på. Der. Ja. Don't trust you with that thing. Hey. Elizabeth, you know how close that was to you. Don't do that. Don't get so close. What is it? Det kunne være sjovt at se, hvad den der selvlanding, hvordan den virker. You want to stay 2 minutes again? How many minutes? Ja.
Hey, pas på! Øj, mand! Den har du glemt! Pas på træerne. Ja. Don't get away from the tree. Ja, Men styringen er ikke så god. og den er langt ude, så det kan også være vinden lidt. Hvis du ikke flyver hurtigt nok. Is it losing its power? No, I don't think, but... Ellers så prøv at lande den, Fille. Det er det, jeg prøver nu. Nå, Prøv at se. Ja. ja, come on. Yeah. Ja. Stop, ja. Havren. Nej, jeg skal... Ja. Skal jeg holde den? Men. Men. Der er ikke meget... There's not a lot of room. No, Well, there's no people here, so that's good. it is. Nå. Ja, ja. Oh, it's fun. Yeah. It's fun. Hvor meget kraft er der på nu? Svær at... Ja. Den drejer ikke så godt, synes jeg. Jamen, det kan godt være, hvis du ikke bruger begge dele, altså både ror og den anden. Nå, man skal bruge begge dele. Ja, It just hit almost So- hit a dragonfly. Ja, man skal bruge begge dele. ja. Øj. What do you say? Hvad hedder de på dansk? Pas på. Men du har ikke prøvet at lande den med den der endnu, vel? Flot. Der landede jeg. Ja.